Siddende meditation på åndedræt og krop. Sæt dig til rette på en stol eller en pude. Hvis du sidder på en stol, så lad der være lidt afstand til ryglænet, så din ryg hviler i sig selv. Hold nakken i forlængelse af rygsøjlen. Hold hovedet oppe med hagen trukket let ind, så issen peger op mod loftet. Sid med ret ryg, uden at være stiv i kroppen. Sænk skuldrene og lad dem være afslappede, så din krop udtrykker en slags værdighed. At du har en hensigt og er vågen. Luk øjnene, hvis det føles behageligt, eller sænk blikket. Ret nu fokus på åndedrættet. Luften, der strømmer ind og ud af kroppen. Læg mærke til, hvordan fornemmelsen er, når du trækker vejret ind, og når du ånder ud. Det skal ikke føles på nogen bestemt måde. Mærk bare det åndedrag, der strømmer ind, og det åndedrag, der strømmer ud. Du behøver ikke kontrollere åndedrættet. Lad kroppen trække vejret af sig selv. Fra tid til anden lægger du måske mærke til, at tankerne vandrer. Og når det sker, så kan du blot anerkende, at det er sådan tanker gør. Så det er ikke noget problem. Det er ikke noget, der er forkert. Når du registrerer, at tankerne er vandret, er det et udtryk for, at du allerede er vågen og opmærksom. Og det er det, øvelsen handler om. At få øje på de mønstre, der føres væk fra nuet. Så når du har bemærket, at tankerne vandrer, så brug lidt tid på at undersøge, hvor de har været. Og led så venligt og nænsomt opmærksomheden tilbage til åndedrættet. Og lad åndedrættet igen være dit anker i det nuværende øjeblik. Og når tankerne vandrer igen og igen, så bring opmærksomheden tilbage lige så mange gange, i det du begynder forfra, og forfra igen, med den næste indånding, eller den næste udånding. Hver indånding er en ny begyndelse, og med hver udånding giver du slip, og lad det være, det som allerede er der. Brug den følgende pause til at fortsætte med dette for dig selv, mens du fra tid til anden tjekker, hvor dine tanker er, og tjekker, om din kropsholdning stadigvæk er, som du havde til hensigt. Når du er parat, så udvid din opmærksomhed til at omfatte hele kroppen. Og forestil dig, at hele kroppen trækker vejret. Så samtidig med at du mærker åndedrættet, er du også opmærksom på alle de fornemmelser, du mærker i kroppen. Mens du sidder her
og trækker vejret. Det kan være kontakten med stolen, puden eller skamlen, fødderne på gulvet. Andre fornemmelser fra hudens overflade og inden fra kroppen. Nogle gange kan du zoome ind på fornemmelserne i et bestemt område, og nogle gange kan du zoome ud og holde hele kroppen i opmærksomheden. Det er ikke usædvanligt, når man har siddet her en tid, at man mærker intense fornemmelser eller ubehag. Hvis det sker, så kan du vælge, hvordan du vil reagere. Du kan skifte stilling, mens du samtidig er bevidst om hensigten med at skifte stilling, bevidst om selve bevægelsen og eftervirkningen af stillingsskiftet. Eller du kan vælge at blive siddende og flytte opmærksomheden lige ind i det område, hvor fornemmelsen er mest intens. Måske du kan trække vejret ind i området og undersøge, hvilke fornemmelser der er til stede i det her øjeblik. Uden at forsøge at gøre tingene anderledes end de er, men blot undersøge dem åbent og nysgerrigt. Hvad mærker jeg her? Og når det ikke længere drager din opmærksomhed, så vend tilbage til kroppen, der sidder her, som den er, lige nu. Og når meditationen slutter, så mind dig selv om, at den ro vi søger, ikke opstår, fordi verden er stille, eller sindet er rolig. Ro opstår, når vi lader tingene være, som de allerede er. Lige nu, i dette øjeblik. Fra øjeblik til øjeblik. Og fra åndedrag til åndedrag.